Prøv her. Har I nogensinde prøvet det der, hvor man drejer en helt perfekt, ved jeg sige, morgendags? Jeg ved, jeg snakker om en morgendags, altså en menneskepøls. En menneskepøls om morgenen. En morgenmenneskepøls. Har I prøvet det? Når man drejer sådan en helt ren, perfekt en. Har I prøvet det? Nej, det er kun mig. Okay, så skal jeg fortælle jer, hvordan det foregår. Prøv her. Det er fordi, nogle gange, altså min mave, det er mest sådan om morgenen, når jeg skal ud og pølle, så er det mest enten sådan slusen. Altså, eller også er det bare sådan en, du ved, sådan små, altså sådan små, nærmest som fiberpøller. Ligesom sådan nogle skide, sådan nogle grus. Men en gang imellem, en sjælden gang, hver syvende år med fuldmåne, og jeg ved fandme ikke hvad, så drejer man en helt perfekt, ren og fin vase. Det gør man. Jeg ved ikke, hvordan det foregår. Det er som om, der sidder en lille pottemager, og som om det er Patrick Swayze, så er berømt på en års havne, sidder og drejer den der, jeg ved ikke, om jeg gør det rigtigt. Jeg har aldrig drejet en vase, eller sådan rigtigt. Så sådan en drejer der, du ved, han putter sådan lidt vand på, og det er jo så der, hvis han putter for meget vand, så er det, bliver noget sjap, og så kommer der, og hvis han så putter for lidt på, så er det, bliver de der. Men hvis han laver en helt perfekt vase, hvad er det fanden, der så sker? Hvad fanden har jeg skrevet? Jeg har lige skrevet det faktisk derhjemme, inden jeg kørte det, mens jeg sad og drejede en vase. Jeg skal lige huske det. Jo, men, så drejer den en helt perfekt vase, der bare sådan glider ud. Så det er simpelthen... Og han sagde, ja. Så er det bare sådan, pum, så bare glider den selv lige ud. Men nu laver den helt perfekt, og det bare glider ud. Så det er sådan helt næsten guddommeligt. Sådan en helt befriende bevægelse, hvor det bare sådan, man er helt tømt ind i. Men altså, der er til gengæld så er der ikke noget værre, hvis man får sådan en, altså sådan en knækpøls der. Altså, hvis man nu sidder derinde om morgenen og vil, eller morgenpøls, så kommer hendes kæreste ind og siger, skal jeg køre nu? Så får man lige sådan, så spænder man lige ind, og så får man lige klødt den halvvejs. Og så bliver halvdelen lige op igen. Og så sidder man der, du ved, og så er der ikke rigtig nok vægt i til at ligesom resten hæve. Så går hun sådan en pølse op i resten af dagen. Og det er det, jeg snakker om. Hvad fanden er det? Ja, godt. Det. Men hvis tilbage til den her glatte, hvis nu får den her helt glatte, perfekte vase, og man kigger ned på den, den er simpelthen så fin og så glat. Det er ligesom sådan noget peanut butter, og det er ikke den med nødcrunch, det er den glatte af dem. Det er ligesom, hvis du tager sådan en helt ny bøtte Nutella, og du ved, der er låget af, og så tager det der folie af, så er der sådan den øverste overfor, den er så glat og fin. Den er så glat og fin. Det der, det er min pølse. Den er så glat og fin. Men ved I, hvad det bedste af det hele, når man laver sådan en? Ved I, hvad det bedste er ved det? Når man laver en fin, drejet vase. Man behøver ikke tørre sig bagefter. Det gør man ikke, man behøver ikke tørre sig bagefter. Den er simpelthen så fint skåret. Jeg ved ikke, hvordan fanden det foregår. Det er som om, at inde i lejligheden over pottemageren inde i røven, inden over Patrick Swayze, der bor en lille samurai, der sådan lige kommer ud i det rigtige øjeblik og lige trækker sig meget svært. Josh, ikke så? Tryk! Og det kan du også se, Mars. Og så ved jeg ikke, hvad det er. Altså, det er det eneste mulige måde, jeg kan forstå den på, at den bliver simpelthen skåret så fint. Den er så fint skåret. Jeg kan godt mærke, at jeg skal ikke vælge de emner, som ingen kan relatere til hovedet. Det er kun mig, der... Nej, okay. Men efter jeg har drejet den her perfekte clean cut vase, og jeg ikke behøver tørre mig, så kan jeg bare rejse mig op og gå. Og det synes jeg, det er meget fedt, fordi jeg har stadig kun strømper på. Og det var en lidt dårlig lukker, kan jeg mærke. Men jeg har faktisk ikke mere, så tak skal jeg have. Det var en stor hånd, siger jeg. Og fyld, Monica.